Men vi kører faktisk lige en samtale her på et fremtidigt job eventuelt, her på Jobmessen. Så kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Mads Emil. Jeg er 26 år gammel. Sådan primært altid. Siden jeg var 17 arbejdet på forskellige lærerjobs. Så det er primært der, jeg har beskæftiget mig, så det er også det, jeg sådan vil mest af i forhold til den slags arbejde, ja. Og du kunne godt tænke dig at komme ud til ALSA? Ja, du har været der før for mange år siden. Ja, en del år siden jeg kom. Ja. Så du vil gerne tilbage? Ja. Jeg er spændt på at se, hvad der har ændret sig. Ja. Jamen, vi søger jo den her lærermedarbejder her som til pluk og pak. Det kan enten være med truk, eller også så kan det være ergomover. Vi har også et robotlærer, men der står man meget stille. Og hvad vi lige havde snakket om, så er du ikke helt til det der stillestående. Der må gerne ske lidt afveksling i din hverdag. Og det er også det, vi kan som virksomhed, det er at søge mulighederne for, hvis det er at udvikle folk, så man ikke kører træt i det, men at der er muligheder for selvbelæring. Ja, det kan man, fordi så kan man køre op og komme over og køre tryk, og vi hjælper hinanden i teamsene og udlåner, når der er behov for det, for eksempel. Så man får skabt nogle flere kompetencer, og lærer, det bliver sådan mere som en lille. Ja, det gør det. Vi arbejder i teams derude, men teamsene arbejder sammen. Så der er god kommunikation over det hele. Det er det. Vi skal være med til at nå deadline, og det har vi alle sammen et ansvar for, og gøre det, vi kan bidrage med. Jeg tænker, at du hører fra mig i morgen. Super fedt. Så mange tak. Tak.